I weekenden så går startskuddet til dette års Tour de France, og desværre som dansker, så må man jo efterhånden vende sig til, at der er knap så mange danskere i aktion på de franske landeveje de næste tre uger. Men hvad er det for et Tour de France, vi kan forvente os? Det bliver en duel mellem Contador og Chris Froome. Og det, der er problemet, det er jo for Contador, det er jo, at han lige har mistet Kreuziger, den schweiziske hjælperytter, som skulle være hans vigtigste mand. Og han er jo altså så blevet suspenderet indtil videre og kommer ikke med, og så er der kommet nogle andre med i stedet for. Og der er jo en Steven Rhodes og så videre, der skal hjælpe lidt på det. Så han er ikke så godt hjulpet. Man må sige, at de to, der er Chris Froome, der har han det bedste hold i ryggen. Han har en Richie Porte, som er rigtig god. Så der bliver en duel dels på de flade stykker i starten, og dels i bjergene. Når vi kommer hen i bjergene halvvejs i løbet, så begynder bjergene for alvor. Så det bliver virkelig en duel mellem de to, og jeg kan simpelthen ikke se andre, der kan komme med til at køre om førstepladsen end de to. Så skal vi lige kigge på de danskere, der er med i år. Det er jo Michael Mørkøv, så er det Lars Bak og Jakob Fuglsang. Hvad tror du, vi kan forvente os af de tre danskere? Altså, Lars Bak har en stor rolle. Han skal køre André Greipel frem til spurterne på de etaper, hvor André Greipel han har en chance for at vinde. André Greipel er lige igen blevet en tysk mester og er rigtig stærk kørende. Det er den eneste opgave, han har. Så vil der blive nogle etaper, hvor der er lidt stigninger på, hvor der kan Lars Bak måske få lov at køre sin egen chance. En Michael Mørkøv er kommet med på et af de sidste mandater, og måske endda i stedet for Kreuziger. Og han er jo en hurtig mand, men slet ikke hurtig nok til at vinde en etape i det selskab der. Så han vil måske få en hjælperytterrolle, der ikke bliver så synlig. Men det er dejligt, at vi har fået en dansker med på et dansk hold i hvert fald. Ikke? Og så har vi jo så Jakob Fuglsang, som han har en stor opgave. Han skal hjælpe Nibali frem til sejr. Og det var pudsigt, at Jakob Fuglsang sidste år var holdkaptajn på Astana-holdet. Det var ham, de kørte for, og han blev nummer 5, og det gik fint. Nu skal han så ind og køre som hjælperytter i stedet for, og Nibali er jo manden, der hvis nogen skal drille de to for, så er det ham. Tidligere vinder Giro d'Italia, og hvis Nibali skal have en chance, så skal Jakob Fuglsang lave et stort stykke arbejde. Men jeg forudser, at der på et tidspunkt vil være en situation, så Nibali han er så langt bagefter, så man kan sige, jamen det kunne han altså ikke. Og så får Jakob Fuglsang måske en chance der, og kan være manden, der kan gå ind og få lov at køre sin egen chance. Ikke i klassement, men som på en etapesejr. Men det bliver ikke noget stort dansk Tour de France, det må vi være klar over.